Det kommer jeg. Jo. Jeg skulle da teste min nye pistol. Nå, men altså... Hey, så hård afstraffning. Nej, det er skyde efter det. Det kan da være ligeglad. Ja, det er jo smart. Men vi vil gerne overveje det. Så vi skal foreslå en spidsrunde. Ja, jeg gjorde. Helt sikkert. Det synes jeg var en god forslag. Skyd den ene i foden, og så... Jamen okay. Jeg stod bare og kommenterede. Tak skal du have. Ja! Selv huggede det fra en... Kan jeg bede dem om at træde lidt væk, så spænder vi marken ekstra ud på marken. Nå. Femte Hockland! Han ordner det højst sandsynligt. Formation! Marsformation! Kom så, marsformation! Skal jeg spidse nu, eller skal det senere? Det sker nu. Godt. Det er dejligt. Hvis de herrer vil trække lidt herind. Kom der, vi skal have noget under. Kom nu, alle sammen, bare løs! Han er ikke kaldt. Ja, de har ikke kaldt på deres mand. Højre op! Højre op! Jeg går med over for overvandet. Fremad! Det bliver marsch! Ja, og så dig. Ja, dig, ja. Ja, kom her. Kom her. Det er de fine stjerner, der skal være. Hvad er der sket? Straffes for, at de har overfaldet nogle stjerlandske... Ja, vi gjorde ikke. Første fange! Vi kommenterede på, at det var... Jeg styrer de oberkaptajnen. De der andre smuder. Jeg styrer det der, herr kaptajn. Nej, vi siger de andre smud. Jeg siger også, vi slår. Nej, dem I var imod. Svar aldrig, kaptajn, igen. Okay. Træk jer svær. Disciplin, mine herrer. Det kan være, at du overlever på det, så. Mærkel. Ja. Hey, Hockland. Kig lige op her. Hey, kig. Det er faktisk også spørgsmål her. Virkelig lejligt med dem i stedet for, drengen. Nej, hvad vil vente? Nej, vi kan vente. Ja, jeg hører det, hvad de vil. Det kan være, det er det må svært. Ja. Jeg er lige inde på lige også. Ja. Hvem starter? Udmærket! Folkens, det er spidsruden. Man står det, man mener, Hvis I går ind, skal jeg så ikke bare med der? Skal jeg følge med som fanger? Nej, Jeg overgiver mig! Jeg overgiver mig, jeg kan ikke gå mere! Vi er den nye gruppe, jo! Jeg overgiver mig! Vi er forstærkninger! Ja, nok der huske! Ja, vi er forstærkninger! Nu skal jeg til at se på din brød. Slet min. Du skal godt ikke kunne lade skyde lige her, altså. Ja, hun har allerede haft det rundt. Ja, det er hun faktisk. Hvorfor får han lov til at løbe? Der skal ikke løbe! Tilbage igen! I gang! Ja, hvorfor beholder han? Beholder en brystplade på, herr kaptajn? I gang! Nu går det. Og brystplade! Der er vist brystplade på. Det nytter jo ikke noget med en brystplade. Jeg skulle også meget gerne kunne slås her. Ja, men jeg stod bare overkrop. Okay. Næste person! Ja, men du er også dejlig. Du har da ikke brystplade på det her. Ja, præcis. Tag det lige længere tid. Afsted! What? Hvad? Er det ikke omvendt, hvis man ikke gør det, så får man selv. Der er straf for ikke at slå. Udmærket! Manden er åbenbart mere populær i regimentet. Nå, er det ham, de vil skyde i foden, eller hvad? Ja, hvem der holder jer en hus nu? Er det derfor, jeg ikke får så meget? Kaptajn, jeg tror ikke, vores tropper er tilfredse. Ja, vi Det kan være en hver hoklænding. Undtagen kaptajnen. Selvfølgelig. Skal vi få dem på række igen, herr kaptajn? Jo, altså, som jeg stager op. Ja, Nu vil jeg lige sige. Sammenstag op! En straf. Ingen mod tilfreds. Ja. Han har ikke fået en straf. Første linje. Jeg er blevet bryllet, kan jeg ikke sige. Hvis de gør det, eller har de for meget pisse i øjnene til at kunne se det? Anden linje. Er det pisse i øjnene? Skridt frem og kommer op på. Ja, undskyld mig, men han er lige blevet straffet. De vil ikke have, at jeg skal stå og slå min mand ihjel, fordi at det giver dem jo ingen grund til, at jeg siger, at jeg er pisse. Det er ingen straf, det der.
Så vil jeg spille af min egen. Spidsrod, ikke? Nej, det var bare en venskabelig spøg. En videnskabelig spøg, eller venskabelig? Venskabelig spøg. Okay. Så det er venskabeligt at have pis i øjnene, siger det. Ja. Og nu skal lige passe på, hvem vi snakker til. Hvem jeg snakker til? Jeg snakker til dem jo. Ja, jeg er kaptajn. Ja, jeg er kaptajn. De er enhedsleder også. Jeg er også enhedsleder. Ja, det er selvfølgelig. Men jeg er løjtnant, det er rigtig korrekt. Men er det kamp med den store riffel, der er jeres enhedsleder? Nej, det er vores mesteringeniør. Det der er blot en løjtnant. Det der er en løjtnant. Blot også nu. Jeg synes, jeg har utrolig mange krænkelser. Nej, ja. Det var en tusse. Er det der en dobbeltplade, eller kan en 45 kaliber blykugle godt gå igennem den? Det tror jeg nemlig godt, den kan. Så jeg har aldrig blevet prøvet at blive skudt på. Nej, det er ikke. Men tusse. Nu siger de stille, og så siger de også stille. Er vi enige om, at de ikke har krænket mig? På plads. Jeg har ikke krænket mig. Godt. Så burde manden her også få nogle flere tæsk. Eller skyde en finger af, eller en tå. Jamen, vi kan godt skyde ham, vil det ikke være med? Jo, selvfølgelig. Jamen, skal vi ikke bare line op der, så... Jo. Altså, så er vi helt... Jamen, det er jo bare sjovt. Ja. Ja. Hvor hen vil de? Skal han løbe, eller vil vi bare skyde her? Han trapper jo i måde. Kaptajn, de er stående moral. Det er den, der kun skal have noget op. Jeg kan høre dem viske. Ja, det hele er selvfølgelig fedt. Han skal ikke rammes. Skal han ikke rammes? Så nu er det vi to, der skyder, så. Godt. Jo, der er flere jeg sørger selvfølgelig for ikke at ramme ham. Det er også i orden. Så det er jeg for lov. Ja, han er krænket de folk. Ja, det er selvfølgelig. Det er selvfølgelig altid hyggeligt at få skudt noget sort krudt af. Det er ikke det. Det. Ja, men... Vil I have en løber, eller vil I have, at vi bare skyder, hvor han står? Og så vil I ramme hjertet, her løjtnant. Nej, han skal også skyde. Løb for helvede, menneske! Vil I have en først? Nej, jeg tager den først. Dan. Han rammer jo godt, ham løjtnant. Så misfra. Det er helt i orden, det er helt i orden. Tak for den gang. Det er også det, jeg på slagmarken. På den gode side selvfølgelig. Jamen lige måde der. Vi fortsætter, drenge. Kom, drenge. Er det, jeg siger det. Jamen, jeg siger, at vi slår mig ihjel. Hej, løjtnant. Vi har dem. Tænk den grundigt over, hvad det gør. De står lige over for mit kompagni. Deres kompagni, det er jo til grin. Luk skiderne og slå. Ja, pyg. Var det en trussel? Det kan du fandme bande på. Jeg hørte duel. Kaptajn, din oversergeant. Blot en sergeantmæssig uoverensstemmelse. Jeg skulle bare være sikker på, at det kunne gå af. De kan da slås om det. Men altid så fornærmer jeg til Jan jo hele vores kompagni. Jeg taler med en død mand. Kan I fornærme til hele vores kompagni? Nej, jeg føler mig yderst levende, løjtnant. Nej, de står og giver mine dødssko. Er det ikke det, de har? Nå. Sådan en kugle der, den skal nok gå hjem til det. Nå, der var en dødstrussel. Det er i aften, med at slå om ihjel. Ja, jeg skal kramme derfra. Ej, jeg tror altså ikke på, at min senior, så han nogensinde kunne finde på at sige... Selvfølgelig ikke, herr kaptajn. Til en venlig stemt anden sergeant, at han vil slå ham ihjel i nat. Hvad er det for nogle beskyldninger at komme med? Nu hørte jeg det. Jeg overhørte det. Og jeg mener stadigvæk, at deres oversergeant stadig ikke er en adelsmand. Som jo er stadig mange til. Jeg er sikker på, at min gode ven her blot tager det som en lille venlig spøj mellem to sergeanter. Er han adelsmand? Nej, selvfølgelig ikke. Han er bare rig. Selvfølgelig. Det var blot en spøj. Det var intet over. Blot en spøj. Så fortsætter vi tilbage. Udmærket. Tak for... Skal jeg få soldaterne på plads? Jamen, vi ses i aftenens tabstæller, så må vi jo give en øl.